Vi skal vise, at arealet af en trekant er en halv højde gange grundlinje. Vi starter med at have et rektangel. Der ved vi, at grundlinjen gange højden, eller højden gange grundlinjen, giver arealet. Nu tegner vi en vilkårlig trekant i rektangel. Den har vi her. Og her har vi trekantens grundlinje, og her har vi trekantens højde, altså højden er her. Så viser det sig, at hvis jeg nu tager de stykker, som vi ikke brugte i trekanten, dem kan jeg flytte rundt på og dække trekanten. Så viser det sig netop, at de to stykker kan dække trekanten. Heraf kan man se, at arealet af trekanten er halvt så stort som af rektanglet. Altså en halv gange højden gange grundlinjen.